Hjertelig velkommen til episode 2 af Bag Danmarks Fine Facade. Som altid går jeg og min kameramand i dybden og besøger danskere, som på den ene eller anden måde skiller sig ud for mængden. I dag der skal vi møde Greto, som er en kæmpe klimaaktivist. Vi skal samtidig også besøge jyden Lars, som har nogle lidt andre holdninger end Greto. Husk, like, subscribe og riv den af. Danmark er faktisk det mest bæredygtige land i verden. Og hvis der var noget, der fyldte en stor del i det forgangne valg, så var det nemlig Danmarks grønne omstillingsparathed. Vi er taget ud her på Christiansborg, fordi Greto efter sigende skulle være på vej at lave en af sine mange aktioner. Og han er kendt i det grønne miljø for at tage lidt ekstravagante metoder i brug. Alle sammen, stopp med å knytte jorden! Det er det intergodt! Om jeg føler jeg gjør en forskel, jeg gjør en kjempe forskel. Uren meg, så vil Danmarks vann være her oppe. Og så vil vi lete å svømme. Skal du på arbeid? Går du på arbeid? Nei, jeg svømmer på arbeid. Hvis ikke jeg var da, så har vi alle sammen svømmet på arbeid. Det er min skyld at Danmark har det fantastisk. Så nå da skal jeg dele pølsen for å faktatjekke hvor mange det er med til å ulike jorden. Fordi hvis man spiser pølse, eller ikke bare pølse, men kør generelt, så ulike man jorden. Og så dør vi. Vi dør. Så hvis det er rom til å ta en pølse i munnen og sier ja takk til min pølse, så blir jeg så. Hvor tenker du deg en pølse? Nei. Nei, det er godt, fordi så er du med til å rete jorden. Jeg spiser kornøkologisk. Kornøkologisk? Ja. Sådan, men det skal også være vegansk. Det skal være vegansk. Nei, det behøver ikke. Jo, hvorfor de ellers dreper vi jorden? Ja, men jeg har jo min neste store aksjon. Jeg har lavet Døen er nær, som kommer til å plisse hele Danmark over. Og så har jeg lavet dille pølser. Og så skal jeg i overmånden lave en aksjon på Stefansgade. Med en bil. Det er en gate, hvor Københavns kommune har lavet en elbilzone. Det er en normale bilde. De der voldtære fossile brandstopper, de må ikke køre igjen. Det er kun elbiler, men selv om det kun er elbiler, så er det riktig mange diesel og bensin. Det er køer igjen, så jeg skal ud og voldtære nå. Ikke voldtære, jeg skal ud og bruke det. Lena, vi er ude på Stiftonskap på Nøya, bro. Det er gangbang, og vi elsker gangbang. Ikke på den da, men det er en klima som det, og det er kun elbiler der må komme igjen. Så hvis det kommer en bensin- eller dieselbil, så stopper jeg den. Jeg stopper den. Hvis jeg stopper! Det er faktisk et godt initiativ for Københavns kommune, at de liksom sier, vi gitter ikke her i Knippejorden. Du skal være el! Du skal være el hvis du skal komme igjen! De tror at sykler også må sykle igjen. Nei! Det er kun elsykler! Fordi hvis det er noe det svinner, så er det normelle sykler. Are you on L? You have to be on electricity to come through. Vi skal ta oss sammen. Stopp med å spise kull. Stopp med å knytte jorden. Stopp med å ta oss kentefikk og knytte jorden. Hva faen er det? Hva er det? Hvordan er det for en pølser? Greto, hvad er det, der sker lige nu? Hvad er det, sker der? Jeg står ved min demonstration, og så er det ikke en stor pose efter mig, der er det. Det går faktisk riktig godt med demonstrasjonen. Det er i hvert fall at folk er engasjert og er faktisk del av samme holdning som meg. Nå skal vi lave en statement hvor jeg dør. For hvis ikke vi tar oss sammen, så dør vi! Og jeg kan ikke bare ha det som vi dør!
Folk som ikke deler samhandling som mig, det er jeg egentlig, jeg vil sige, jeg er en tolerant menneske. Og jeg respekterer, hvis folk liksom ikke har samhandling som mig. Nå, Reike! Reike! Hvor er respekten? Det er ingen. Kik, filme. Filme. Folk, det svinner er heldigst til når folk de går. Det skal alt sammen, det skal være på L. Ja, det er fint. Det er bra. Nei, for helvete! Puss! Må jeg spørre dem nå? Der, du må kun gå igjen hvis det er L. Du må kun gå igjen hvis det er L. Nå kommer det en kjempebil. Der ja, det er en kjempe bensinknipper. Hvis han kjører igjen, så går jeg amok. Han kjører ikke igjen. Du skal blinke! Du skal blinke! Der, hvor er det? En boppel? En boppel kører ikke på L? Er det kurvargen? Stopp! Jeg kommer til å henvise til den vei. Ja, er det L? Er det L? Nei. Du svinner, Jørn! Det beste ved å være vegana, det er at du har god samvittighet. Og så når du lever lort, så kommer du kun etter den. Nei, det var en joke. Det er en vegansk joke. Det beste ved å være vegana, det er at den rene samvittighet. Og det er videre at du faktisk hjelper Jørn. Ønskål, vil du smare i en pølse? Det er godt. Så støtter hun Jon. Veganna. Er du veganna? Ja, er du veganna med stått F? F, B. Stopp med å klippe Jon! Stopp med å klippe Jon! Har drenga han i en pølse? Ja, mange ganger. Hva faen er du over? Hva? Hva er det sker hvis du spiser en pølse? Du ødelegger Johan! Hvis vi spiser pølse, så dreper vi Johan. Hvis vi spiser pølse, så dreper vi Johan. Do you want the dick? Do you want the pølse? Nei, no. Good. You are helping the earth. Gå og hoder ikke for vilt. Når jeg kaster ek på en bil, eller roper en bil, eller ligger dødt for en gressenspål, det hele har et formål. Hvis ikke jeg gør noe, hvem kommer seg til å gjøre noe? Ingen! Jeg er klimas svar på Superman. Kreto, når du ligger her på jorden og er død, hvad er ligesom dit formål? Bro, det kræver rigtig meget fokus at spille død. Det kræver rigtig meget fokus. Der jeg går ind i mit sind, der er fordi den her aktion, den kalder jeg døde mand der. Og den er måske lidt dramatisk. Men er det ikke lidt fjollet? Nej. Altså alligevel ikke, fordi hvis ikke vi tager os sammen, så dør vi. Så dør vi. Det er sandt. Det er sandt. Det er realiteten. Inger og jeg har kjent Inger siden jeg valgte henne. Jeg har kjent Inger i mange år. Vi er, jeg vil ikke si beste venner, jeg vil ikke si venner. Men vi er bekende, og vi kjenner noen om for sånne ting. Men jeg har det litt som om det er sånn tension i mellom oss. Eller, hun er forelsket i meg, det tror jeg. Hva vil vi ha? Klimahandling! Hvor nå vil vi ha det? Nå! Sådan! Fuck Putin! Han går ikke over stregen nogen gange, fordi at jeg har nemlig set ham kaste pølser efter folk og sådan noget. Det har jeg aldrig set. Hvordan er din kamp for klimaet? Eller hvad er mest i fokus hos dig? Altså, krig er noget af det mest forurenende, du har. Men industrien er det selvfølgelig også. Hvis der er noget, der kan forene os danskere, så er det at opnå en vis enighed om at være uenige. Vi har tidligere fulgt Greto, som vægter det at kæmpe for klimakrisen utrolig højt. Vi skal nu ind og besøge Lars fra Esbjerg, som har et lokale herinde i København.
ham og hans forening har et helt andet syn på, hvad klimakrisen er. Jamen ved du hvad, Bettina, det er super. Det handler jo om netop at spise rigtig meget kød. Ja. Ja, ja, lige præcis. Ved du hvad, Bettina, det skulle du slet ikke tænke på. Ja, ved du hvad, Bettina, jeg bliver nødt til at løbe. Der kommer nogen fra Danmarks Radio der. Ja, det er godt. Hej, og ved du hvad, jeg er super stolt af dig. Det er godt, hej. Hej med jer. Hej Lars. Pænt goddag. Jamen, tak fordi vi måtte komme i dag. Jamen velkommen til. Jeg kommer jo fra Danske Køager. Jeg er formand for Danske Køager. Og ved du hvad? Det vigtigste i lige, det er saks husbærs spis kø. Det er så vigtigt at få noget i mausen, og det er så vigtigt at få proteiner. Altså, spørger du mig, så kan feminister, de kan skide have. De kan rende og hoppe, kan de. Altså, jeg er så pisse ligeglad med feminister, veganere, og ved du, alle den der woke-kultur. Sofie Linde. Ved du hvad? Jeg elsker at se Zulu Comedy Galler. Hvor lang tid, 10 minutter af hele show, bruger de på, at hende der trunden, hun skal stå op på scenen og fortælle, jeg blev rørt på numsen. Hvad fanden i helvede rager det i Danmark? Hvor er klimakrisen henne? Jeg kan ikke se noget. Vandstanden stiger. Hvad så? Så behøver vi da ikke at tage til Marmaris eller Alanya. Så kan vi da bare bage i Danmark. Det bliver så varmt. Det er sgu da pissehamrende dejligt, hvis det bliver varmt. Tænker du ikke på din fremtid? Det kan jeg kraftedeme love dig for, at jeg gør. Ved du hvad, jeg vil hellere have, at vi svinder jorden til, så vi kan få det varmt. Så kan vi ligge og svømme. Så sparer vi også de penge til Alanya, ikke? Det var, hvis der var en veganer lige foran mig. Lord, jeg går lidt over stregen. Det ved jeg godt. Men det er meningen, og det er det, vi laver her i foreningen. Vi går nemlig lidt over stregen. Hej, Bimmer. Ja, jamen, jeg hørte det godt. Ja, ved du hvad, det skal du slet ikke... Nej, hold nu kæft, Bimmer. Du skal slet ikke være nervøs. Ved du hvad? Man må altid slå en feminist. Ja, det... Vi snakkes ikke. Jeg noterer det lige. Det skal du ikke bekymre. Jeg pusser en af advokaterne på. Det er godt. Ej. Det er en af mine klienter der. Han har lige overfaldet en feminist, samtidig med at han skreg en veganer i hovedet. Og så ringer han og er hammernervøs for, om skal han i fængsel eller skal han ikke. Gud fanden i røv, skal han da i fængsel, hvis der er noget politikere, de ikke holder med, så er det feminister, ikke? Ved du hvad? Først, så må man ikke tage en pige på patterne, uden hun skal brokke sig. Og så prøv lige at se det der skilt. Film det der lort, mand. Altså, så luk dog røven, mand. Vi slår benzinbiler i Kikun Slot. Hvordan kan du høre snak om det er benzinfri og dieselfri? Hvordan er du kan sulte dig selv, kan du? Hvordan fanden er det, du render rundt? Hvad fanden er det, laver du? Bro, hvad er det for en grand hestehal? Og så snakker du som Ståle Solbakken. Bro, hvad? Du er en benzin-narkoman-lignende, skizofren-lignende idiot. Jeg hakker dig sådan en, mand. Er det her en benzinbil? Hvordan er det tørt dig sammen? Din skirige miljøknipper. Det, der skiller deres holdninger mest ad, det er klimakrisen. Lars, hvis jeg siger, at du ikke mener, at klimakrisen er særligt bekymringsværdigt, hvad siger du så? Ved du hvad, han kan rende og hoppe, kan han? Manden, han ser flæber over klimaet. Hvad fanden i helvede pisse ligner det? Ved du hvad, det rager mig en høstak. Han er da så dramatisk, man skulle godt stemme tro, det var Gustav for at få lækker til lop eller sådan noget. Hvad er det for, du skal tage med et eksempel? Når jeg så vil have pulser og redder nu, det vil jeg ikke en pulse. Når jeg ved, når folk er lige glad, det er jo lækker i jobben, når jeg vil ikke tænke dig om på det tal. Det er jo pisse, når jeg vil ikke en kære. Har jeg aldrig gået i folkeskolen? Det betyder, stop! Nej, jeg skal ikke tige stille. Det er ham, der skal... Den må han snakke på, der er lidt til å... Det er tålet, den må han snakke på, jeg blir intimideret. Jeg blir intimideret. Kraft, det er med ham, der skal holde kæft. Det er nogen, der skal holde kæft, mand. Lars, du skal kraft, det er med ikke tyst på mig, det kan jeg godt fortælle dig. Greto, for helvede. Prøv at, vi skal alle sammen kunne være her. Og det går ikke, at I råber på kryds og tværs. Det her, det er et program, der skal forene jer. I skal samle jer, det kan godt være... At du, Greto, er uenig med Lars, og Lars er omvendt også er uenig med dig, men I bliver nødt til at lytte på hinanden. Jeg kan mærke på stemningen, at den ophober sig, så jeg tænker lige at smide skjorten. Og Lars, nu må du være så venlig at kigge væk. Eller Johnny, kig væk. Der røg navlen. Jeg kommer hele vejen over til Københavnstrup for at se og lytte på en eller anden... Jeg vil ikke kræfte dem, ikke om du læber eller om du er en mand, men jeg siger sådan. Hvad er det for med fisse? Det er det, jeg vil gøre. Du går ind for, om du er uanset om du har en fisse, eller om du har en pik,
svarskere vanligere ratila. Og det er, hvad fanden er det også for et navn, du render rundt med? Altså, prøver du at efterligne Greta Thunberg, eller hvad? Nej, det er Greta Thunberg. Det er tilfældigt, at jeg hedder Greta Thunbergovic. Det er helt tilfældigt. Det er intet med hinanden. Det er ikke I har tilfældigt. Greta, helt grimt hår. Og man ved sgu kraftedeme ikke, om I er en mand eller en dame. Hvad fanden er du egentlig? Er du en læbe? Er du en mand eller en dame? Eller er du en frudin? Eller hvad fanden er du, mand? Render rundt med pisse grimt hår, har ingen patter, eller har en Lars, patter, Lars, det ved jeg kraftedeme ikke. Du skal ikke kommentere med mit hår. Hvad fanden er det, du ligner? Du ligner Ronaldinho fra Jylland. Jeg, og du skal slet ikke begynde at snakke om køn. Jeg er interkøn. Jeg anser mig ikke som hverken kvinde eller mand. Jeg har ikke en tissemand. Jeg har ikke en tissekon. Jeg har en mix. Og for du, hvad er det for et lortepartiet, de grønne vogter? Kan du ikke finde på noget mere opfindsomt, mand? Du kan sgu da kalde det luk op og røven i partiet. Hvis du slet ikke om mit parti, så sender jeg en vegansk slimorder efter dig. Fatter du det? Fatter du det? Men jeg giver ikke det her. Hvad er det, nægter jeg? Både Greta og Lars er måske dybt uenige om visse punkter. Og som det kunne ses på dagens afsnit af Bag Danmarks Fine Facade, så kan bølgerne godt gå højt hos danskerne. Tusind tak endnu en gang for at se med. Husk like, subscribe og ring den af.